Jeg hedder Jimmy Hansen og er sektionsleder Persolits facadeafdeling. Vi er herude ved et projekt ved Blangstegård, der er lavet tagrenovering på 2 matrikler, noget der hedder Blommegrenen og Pæregrenen. Og vi står her ved Pæregrenen, hvor vi har lavet skifertag og blinkenslæarbejde. Vi har lavet nye tagrender og nedløb, hvor der så også er inddækninger på kviste. Udover det har vi lavet nye sølvbænke, også i sænk i facaden under alle nye vinduer. Langt før vi gik i gang på byggepladsen, har jeg egentlig været involveret i projektet. Det, at vi er med i processen fra et tidligt stadie af, det gør jo, at vi kan bedre planlægge vores opgave, og vores ydelse bliver mere kendt, så vi kan også bedre lave den rigtige pris, bedre styre hele projektet, fordi at man har fået luset ud i nogle af alle de her hvad nu og hvis spørgsmål, fordi man får det belyst, og man får ind til at komme med sin faglige indspark ret tidligt i forhold til at få lavet de løsninger, som vil virke ud fra de erfaringer, vi sidder med.